Hej alle sammen, det er Arke her, og velkommen til den her video her, hvor vi skal kigge lidt på mine formationer, mine custom tactics til når jeg sidder og spiller Weekend League, men også når jeg spiller de her professionelle kampe. Herinde fra Astralis hovedkontor af, fra mit kontor, vil jeg gå igennem de 4 bedste taktikker jeg har, eller i hvert fald de 4 taktikker, som jeg benytter mig af lige nu. Der er nogle formationer, jeg går ikke over i, hvis der er en bestemt tidspunkt i kampen, hvor jeg føler, at jeg måske ikke skal forsvare mere, eller jeg føler mig presset. Det kan også godt være, at jeg skal op og jage noget. Så derfor har jeg forberedt nogle formationer og nogle taktikker, hvor jeg vil gennemgå dem slavisk og forklare lidt om, hvad jeg synes, der gør de her formationer så gode, hvor styrkerne er henne i formationen, men også selvfølgelig kigge på, hvad der kan være svagheden ved de enkelte formationer. Og det samme med taktikkerne selvfølgelig. Lad os bare kaste os ud i det. Inden vi starter med at kigge på de 4 formationer og custom tactics til formationerne, player instructions, så er det vigtigt for mig at fortælle, at alle har hver sin spillestil. Det vil sige, at der er måske nogle af de her formationer og custom tactics, hvor at du ikke føler, hvis du kopierer dem, at det giver dig en direkte effekt. Men det er også fordi, du skal huske at være opmærksom på, hvordan din egen spilstil er. Hvis du for eksempel spiller meget offensivt, skal du måske kigge på, jamen, hvordan opvejer jeg det, hvis du har nogle svagheder defensivt. Skal du måske spille lidt mere defensivt, fordi du ved, at du nok skal score nogle mål, og vice versa. Så altså lad os komme til det. 4-2-3-1 er min første formation. Og hvorfor 4-2-3-1? Jamen 4-2-3-1 har eksisteret i konkurrence FIFA i jeg ved ikke hvor mange år nu. Det er den mest benyttede formation, og vil altid være det, når det virkelig gælder. Jeg har spillet den siden FIFA 2012, hvor jeg vandt min første store titel. Og ja, den er bare så balanceret. Den kan lidt af det hele. Og vigtigst af alt, så er den rigtig, rigtig god defensivt. Jeg ser det som en af de bedste defensive formationer i spillet. Og det er klart, der styrken er. Den er god til at holde i bolden, hvilket vil sige, at du også kan forsvare med bolden, lige så vel at uden bolden er det en af de mest solide formationer med de 2 defensive mids og de 3 offensive mids, der ligger tæt sammen. Svaghederne ved den: du skal være rigtig god til at finde din ene angriber og bruge ham klogt. Du kan ikke rigtig spille direkte i den, det er meget svært i hvert fald. Der er der andre formationer og taktikker, som fungerer bedre. Så lad os kigge på det her. Som I kan se, så er det super balanceret. Defensiv stil balanceret, bredden er 5, dybden er 5. Jeg vil ikke have, at mit hold det skal stå for lavt, men jeg vil heller ikke have, at det går for højt. Jeg vil gerne selv have muligheden for at trække mine spillere op, hvis jeg gerne vil presse højere. Og omvendt vil jeg også gerne have, at jeg bare kan trække mine spillere lidt tilbage en gang imellem. Så der er mulighed for begge dele. Der er ikke noget med, at mit hold automatisk stiller sig meget højt frem. Det kan jeg altid selv aktivere, men det kommer vi ind på i nogle af de andre videoer, hvordan man kan bygge på sit presspil, sådan som FIFA 21 er lige nu. Den offensive stil er også balanceret, dog med bredden på 6. Jeg vil gerne have, at de kommer en lille smule ud. Det er meget små detaljer, men for mig vil jeg gerne have, at de trækker lidt længere ud i mine spillere, når der er bygget op, således at jeg kan udnytte bredden en lille smule mere. Spiller i feltet skal bare være 5, og faktisk vil jeg ikke have den højere end det. Jeg vil hellere den lavere, hvis det så skulle være. Fordi at jeg kun har en angriber derinde, vil jeg gerne have, at lige ved den her spillestil, at mine spillere ikke overcrowder boksen som sådan. Jeg vil gerne kunne finde min angreb. Jeg vil gerne have, at når jeg går ind i boksen, så bliver det accelereret, og der ikke er for mange spillere, der løber ind i feltet for tidligt, fordi det er en tålmodig opbyggende formation for mig. Det vil sige, at jeg vil vente på den rette timing, og det vil sige, at hvis spillerne bare stormer ind i feltet, så kan jeg ikke rigtig finde dem og selv bestemme, så skal det forceres lidt, og det er ikke det, som den her formation den kan. Hjørnespark og frispark er på 2, den flytter vi lige op på 3-3. Det er bare, hvor mange man vil være med op, og for mig spiller det ikke den store rolle, hvor mange man er med fremme. Det er kun, hvis du skal forsvare en føring, og du er i 87 minutter, så er det klart, så vil du gerne have nogle færre med fremme. Og så kommer vi til spillerinstrukserne her, hvor at, ja, som I kan se, starter vi nede i midterforsvaret, hvor der ikke rigtig er nogen ændringer. Som sådan, det eneste jeg har på er kontrolleret bolderobringer, og selvfølgelig de skal blive tilbage. Og jeg vil gerne have, at det er kontrolleret bolderobringer, så det ikke committer for meget. I har set, hvor effektiv AI-blocks er i det her spil. Derfor vil du ikke have din CB så meget ude af position. Det er næsten regel nummer 1, når man forsvarer i FIFA 21. Videre til baksene, hvor at vi kan se her, Kyle Walker og Ferland Mendy har de samme instrukser. De skal blive tilbage. Vi ved, hvor effektiv stikninger er i det her spil. Og derfor vil jeg gerne have, at mine backs de er disciplineret, at de kommer for langt frem. Det er bare sådan en tommelfingerregel.
jeg har i 4-2-3-1, og som de fleste professionelle har. Man vil gerne have, at baksene de bliver tilbage, for det er alligevel begrænset, hvor meget du kan bruge dem offensivt, synes jeg, i 4-2-3-1. Så hellere have, at de passer deres defensive pligter. Som vi ser, blive tilbage i forhold til angreb, kontrolleret bolderobringer igen, og så hvis de skal lave et løb, hvis du vælger at manuelt aktivere de her backs, så skal de komme i et overlap og ikke i et underlap, og det er i hvert fald sådan, som jeg godt kan lide at bruge dem. Videre til de to defensive mids i 4-2-3-1, hvor vi kan se her, at en defensiv opførsel har jeg på balanceret i forsvar. Du kan vælge mandsopdæk eller afskære afleveringsmuligheder. Jeg har brugt afskære afleveringsmuligheder før, men jeg har valgt at bare tage den på balanceret, fordi at man bruger sin defensive midt så meget alligevel til at forsvare, at du ligger og jockey movement, og det ikke er afleveringsvinkler med dem hele tiden, så du er så manuelt aktiv med dem alligevel, at det er sjældent, at du skal have dem til at have en specifik defensiv opførsel, og når det skal være, så er det fint, det står på balanceret. Så har vi selvfølgelig blive tilbage i angrebene, har jeg på dem begge, det skal være struktureret, og de skal dække midten, og igen kontrollere bolderobringer. De er så vigtige, de to defensive mids i det her spil, altså specielt i pro-kampe, fordi det er dem, som ligger og skal lave det meste af forsvarsarbejdet, og omvendt er det også dem, der skal bygge op. Og for mig, der er det bare vigtigt, at de to midtbaner, de er enormt disciplinerede i den her 4-2-3-1, og så må de fire forreste do the magic. Så det er de to defensive midtbaners rolle. Så kommer vi op her til de offensive mids, hvor det er lidt forskelligt, hvad der er, men de to kanter i de offensive mids, altså siderne af de offensive mids, har jeg til at komme tilbage ved forsvar, og det er fordi jeg vil have, det har jeg jo også på den offensive midt og på angriberen, det er simpelthen for at få hele holdet tilbage at forsvare som enhed, så når vi ikke har bolden, så forsvarer hele holdet, og når vi angriber, så angriber holdet egentlig. Så jeg er for at stå så kompakt som muligt, og stille sig ikke helt ned, men alligevel sørge for, at hvis jeg nu ikke kontrollerer min offensive midt, så løber han lidt mere tilbage, så meget som man nu kan. Det er ikke noget, som AI'en er så glad for i år. Udover det, når vi kigger på den offensive midt her, på siderne, så vil jeg gerne have, at de søger ind i feltet og indlæg, og det er for at få noget dynamik. Det må ikke blive for stillestående. Det kan hurtigt blive statisk i 4-2-3-1, så det er for at kunne hjælpe topangriberen og den offensive midt med at være mere uforudsigende, når du angriber. Udover det, så har den risikable bolderobringer, og det er fordi, at de fire forreste vil jeg gerne have aggressive, når de prøver at få fat på bolden, som vi også kan se her på Joao Felix, min venstre offensiv midt. Central offensiv midt er bare at komme tilbage ved forsvar og risikable bolderobringer, ellers er det balanceret. Så har vi angriberen her, som jeg har til at blive centralt i banen, og de fleste vil have et blandet angreb, der vil de have komme ned i dybden, hvilket jeg også før har spillet med, men jeg foretrækker rent faktisk at have den på balanceret, fordi at det er svært at ramme bagrum i 4-2-3-1. Det er meget svært. Det skal være struktureret, og det er mine kvaliteter. Jeg er måske ikke verdens bedste kontraspiller, men jeg føler, at mine styrker ligger i at kunne bygge spillet stille og roligt op, og så finde en løsning, når min modstander står dybt og forsvarer. Så det er altså derfor, at jeg har de her instructions til min angriber. Og igen, super balanceret, som 4-2-3'en er, og som den er.